Hej, jeg hedder Nikolaj, og jeg kommer fra Nordic Chefs. Og så skete det. Det vi alle sammen har ventet på. De fedeste krustadejern. Det har vi simpelthen valgt at udvikle. Vi har lidt længe efter nogen, som vi kunne sælge på vores hjemmeside. Vi har simpelthen bare ikke været tilfredse. Så vi gik ud og lavede vores eget. Simpelthen. Så det er simpelthen vores eget design, Nordic Chefs design. Og nu kan I købe krustadejern. Hvad siger I så? Så I kan vælge bare at købe en enkelt med et håndtag. I kan simpelthen også vælge at købe et sæt, det vil sige et håndtag og et krustadejern, og så sige, hov, jeg ville da egentlig også lige have haft hardiron med. Det må du hvad, så kan du tilføje den, og det passer alt sammen til, så du kan selv skifte ud. Genialt. Fordi vi har lanceret den her nye hjemmeside, jamen så kører vi simpelthen også en rabat på vores helt nye lancerede krustadejern. Det vil sige, at du får alle de her 6 med, som du kan se, alle hovederne, og så smækker vi sådan en her med gratis. Simpelthen. Det koster 3.299 kroner. Det er altså prisen for de her 6, og så smider vi den her oveni til en værdi af 450 kroner. Hvad siger du så? Hop ind på vores hjemmeside på www.nordic-chefs.com. Hvis ikke, så står det her et eller andet sted. Eller her. Eller der. Et eller andet sted. Vi ses. Hej.